på et værtshus nær ved Gammel Strand. Brugte hver en skilling, man er en meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder, ballet er forbi. Må med til en sporvogn finde linje 10. Dagen bryder frem. Nu må jeg vist hjem. Ja, jeg må. Det er et kontor her på Christmas Møllers Plads. Det kan man godt kalde det. Ja, hvad laver du egentlig herinde? Du har fast kontortid fra... Ja, fra klokken 10 af til klokken 1. Og så... der kan folk sådan set... Kan de komme og tale lidt med dig? Ja, hvis jeg husker at tænde for den her telefon der, det glemmer jeg som regel. Men det giver mig en masse frihed at have den telefon med. Så får du læse dine aviser og... Ja, og et sted skal der spares. Ja. Jeg læser begge aviser hernede, så sparer jeg de penge. Ja. Hvor mange bajer drikker du så hernede? En 3-4 stykker. Og det er det hele? Ja. Ja, det tager vel også det værste. Jeg får gerne en 5-6 bajer hernede. Og resten kører jeg selv. Ja. Hvor mange år er det kommet her, cirka? Ikke så længe. Jeg har splinter ny hernede i forhold til de andre. De kommer i 30 år. For øvrigt så kommer der en musiker hernede. Han hedder Absalon Rasmussen. Ja. Han havde 70 års jubilæum i Musikerforbundet her for 14 dage siden. Og han bliver 90 år den 28. maj. Ja. Og så sidder han over i hjørnet der. Mens jeg var her ikke den aften, så der har været lidt tumult her. Og så siger de til det har der aldrig set. Der har aldrig været slagsmål hernede. Der er altid fredeligt og roligt. Så siger jeg absolut, det passer nu ikke helt rigtigt. Jeg har set, de har ligget og rullet rundt her på gulvet. Det var det. Ja, det er cirka 60 år siden. Der fik vi sådan en smiler. Han sagde helt tør og sagde, ja, det er vel cirka 60 år siden. Nu i år har du 41 års jubilæum med dit orkester, med Papa Bus, Viking Jazz Band. Ja. Kan du fortælle historien om, hvordan det begyndte? Kan du komme så langt tilbage? Ja, det begyndte, jeg mødte jo Jørgen Svare og en, der hedder Ove Vedlund, og i Blindshaw og Liller nede i Nyhavn. Dengang arbejdede jeg på en skotterfabrik. Og så opdagede jeg, at de var begyndt at spille, så jeg havde begyndt på at spille lidt basun, ikke? Sådan for sjovt. Ikke? Og så gik jeg ind, og så fik jeg lov at spille lidt med. Og så havde vi en trompetist, der hed Niels Jørgen Larsen, Hans Jørgen Larsen. Men havde du lært at spille basun? Nej. Jeg kendte en, der hed Karl Friis fra Det Kongelige Kapel. Basunistdame. Og igennem min fornværende svigerfar. Han kom op og talte med ham. Ham har jeg kendt og sådan noget. Så jeg gik op. Han boede ude på Englandsvej. Og så fortalte han mig, hvordan der er syv positioner på en person. Det lyder mærkeligt for dig, unge mand. Ja, det er 7 positioner. Hvad er det? Ja. Det løse, og så første position, anden, tredje. Og så når du kommer derud, så er din arm ikke længere. Så der er ikke noget, der hedder 8 på en basun. Det må du altså finde ud af. Det var starten på det? Ja, og så sagde han, så fik jeg noget over for hjemmefra, ikke? Der kom jeg der, jeg overhovedet ikke øvet mig på det der. Du har jo ikke kigget på det der. Nej, jeg tror, at du spiller din side her, så. Men så gik du i Nyhavn sammen med ja, så spillede jeg kun for sjov, for jeg skulle ikke rigtig lære at spille. Altså, det var kun meningen, at jeg skulle sidde og spille,
min hobby, det var violinstjærs, ikke? Og det var sang med tatoveringer på ham, og det gik jo helt flot. Ja, Lilla. Jeg har spillet med dig i 15 år. Ja, du var væk i et stykke tid. Ja, jeg har holdt op. Jeg troede, du var ude at hente bajer lige pludselig. Der sad du der igen. Ja, det var dengang, Ja. hvor I drak røde sodavand og alt det der. Ja. Nu har jeg hørt, I er gået over til pilsnerne igen der. Ja, varm brændvin med lilleboller. Ja, det lyder... Det var vi nødt til, ellers fordi vi fik jo ikke noget at spise. Det lyder godt. I den tid, jeg har været væk fra dit orkester, Ja. der har du haft mange gode solister med. Ja, Det har du. Blandt andet ved jeg, at du har haft en med. jeg savnede dig alligevel. Har du det? Er du sikker på det? Ja, trods vi havde Vejbill Davidson med, de skide gode, men altså, vi savnede dig alligevel. Ja, det er godt. Det er Vejbill Davidson. Skal vi spille noget med ham? Ja, må jeg være med? Ja. Hvad skal det være for noget? Sweet Georgia Brown? Sweet Georgia Brown, den er.
skulle de jo lige pludselig finde ud af at få en kapelmester skulle hedde et eller andet. Ligesom med der uden noget skatteudhed. Så var Hans Jørgen Larsen, fordi jeg var den ældste, og jeg var den eneste, der havde børn. Og måske var på det tidspunkt mest... ja. Var du også den, der kunne klare publikum? Ja, jo, Frække. Jeg havde været sømand, ikke? Ja. Så hvis der kommer nogen, der var frække, så fik de igen af mig. Ikke? Hvad var noget med mig? Så jeg kunne styre de der brænder der, uden at blive venner med dem. Sådan. Og det var de altså meget fane. Det var der gør vi, så nu kommer I her og sætter jer ned. Altså, så fandt de ud af, at de skulle have en kapelmester. Og så der var en ældste, så hedder det Papa. Det brugte man også en violin. Ja. Det kan jeg godt huske. Ikke? Der var Papa Oliver, Papa King Oliver, der var Papa, og der var mange Papa de læne og sådan, ikke? Og så hedder jeg Bo, og så sagde Hans Jørgen og Jørgens far, det skal hedde Papa Bo's Jazzband. Og det kom, så hed vi Papa Bo's Jazzband. Så gik der en årrække, der havde vi lavet de første plader for Carl Emil Knudsen. Og der hed vi også Jazzband. Så kom Seth Silverstein. Kender du ham? Ja. Ja. Amerikaneren, der med alle de sjove tekster. Dejligt. Ja. Som skrev for Dr. Hook og alt det. Han arbejdede for Playboy Magazine. Og han var blevet sendt til en tur til Skandinavien, for han var også tegner. Og så skulle han skrive lidt om Skandinavien og sådan. Og så var han havnet nede i Nyhavn, og så så han, vi havde et skæg, ikke? Og så sagde han, jeg skriver en artikel om jer. Og så gik der altså mange måneder, så fik vi et Playboy ind ad døren. Og der var der en midterside, hvor vi så nogen danse til vores musik. Men så overskriften var der Vikingerne. Jeg kommer ind i rødt lidt til støjle i København, og der står der nogle vikinger og spiller amerikansk musik. Så var der en smart en, der sagde, vi skal hedde Papa Bo and his Viking Jazz Band. Sådan blev det lavet. Sådan blev det lavet. Ja.